bliver her, mens du har kontrolgift, så skal du have. Sæt dig der, du kommer på syn. Du bliver her. Det er vold mod tjenestemand. Du bliver her, sæt dig. Hvordan er det vold mod tjenestemand? Du skal bare ud af toget. Jeg skulle forbi for helvede, jeg skal hjem. Sæt dig ned. Nej, jeg skal ned. Ja, så må politiet komme. Ja, så bliver du her. Nej, men det er en ting nu. Gå ud forbi hende nu. Så tipper jeg over der. En ting der sikker. Det er dig, der skubber mig. Du skubber mig ud af toget. Jeg skubber dig ikke. Nu bliver du her. Hør nu her. Nu må jeg godt holde fast i dig. En ting er meget sikker. Nu bliver du her. Gå der, den gør ikke. Nej. Nej, hold nu op. Det der er ikke nu. Det der kan jeg vide dig for. Ja, det gør det bare. Politiet kommer. Nej, det gør jeg ikke. Lige nu skal du blive slet. Nej, det gør jeg ikke. Så du får det. Nej, det gør jeg ikke. Hvad er det, du laver? Nu spørger jeg dig helt ærligt, hvad du laver. Det er politi. Det er fedt. Ja, jeg skal videre. Ja, du bliver her. Politiet kommer. Nej, ved du hvad, nu stopper du kraftigt med det der. Nu stopper du kraftigt med det der. Det ene ting, det er, at du ikke... Så ring 112. Det gør jeg lige nu. Gør nu efter. Du bliver her. Gør efter. Nej, Du må ikke holde fast i mig. Nu må jeg godt. Nej, du må ikke holde fast. Du må ikke holde fast i mig. Du må ikke holde fast i mig. Det må jeg godt gøre. Nu spiller du, politiet kommer. Hvad er det, min navn? Jeg har for 2 på DSB. Jeg står på helvede på bognummer. 2 med en mand, der skal ud af hovedet. Jeg slår ham ikke ud af anden. Ja. Jeg har ude af politiet. Kom, der er han ikke. Og han holder fast i mig og river mit tøj. Han holder fast og river mit tøj. Jeg prøver at gå her, så holder han fast. Ja, perfekt. Tak. Jeg gider ikke finde mig det her. Du ødelægger mit tøj. Du bliver bare Du stående ødelægger der. mit tøj. Du bliver bare stående Du der. ødelægger mit tøj. Nej, du skal slippe mig. Du er en million dollar for 2 på DSB. Jeg står på Du skal slippe min trøje. Du må ikke hive i mig. Du må ikke hive i mig. Du er en tjenestemand. Det er jo ikke... Hvad du... Jeg skubber mig ud af toget, for han ikke... Jeg skubber dig jo ikke ud af toget. Jeg skal forbi. Jeg skal nå en... Og så gør han ikke det. Vi holder ham fat i ham, det er helt i orden. Han river i mit tøj, han har lige skubbet mig. Skål nummer 2. Ja. Ja, det er ondt. Nej. Så, nu er foråret på tiden tilbage, hvor det kommer. Og hårdt. Men, ja, nu siger jeg... Så sæt dig der. Ja, men du skal være med i det. Ja, bare fordi jeg slipper selv. Kom nu og hør, jeg har ikke tænkt mig at løbe på det. Du har prøvet at gå forbi mig flere gange nu. Jeg har ikke prøvet at gå forbi dig, mand. Altså, du skal lade være med at holde mig nu. Du skal lade være med at røre mig. Så nu er jeg til politiet kommer. Jamen, det gør jeg. Det er det der. Det er din egen fejl. Du har jo mig nu. Du skubber mig ud, jeg holder fast til dig. Hør, en ting er, du hiver mit tøj. Hvem skubber dig ud af toget? Ja, jeg skubber dig ikke. Jeg gik lige forbi. Jeg står foran dig, du går forbi mig, og du skubber mig ud af toget. Der er overvågningskamera derinde. Ja, der er overvågningskamera. Du hiver i mig. Du skubber mig ud af toget, jeg falder ud. Jeg glæder mig til at se det optagelse. Det gider jeg mig også det. Ja. Det gør jeg fandme. Det er noget. Det kan jeg godt sige det. Sæt nu, hvor lang tid vil være, hvad det var? De kommer, når du kommer. Ja. Skal vi starte med CPR-nummer igen? Det er det godt. Nej. Jeg er ikke på toget. Ja, du er på stationen. Jeg er på stationen. Det gælder mig også. Nej, det kan jeg ikke. Jo, det gælder her. Det er stationsområdet. Det er noget med toget at gøre. Det er stationsområdet. Det kan godt være, det er stationsområdet. CPR-nummer, tak. Nej.